Jo, da han så blev en skilløje. Ja, det lød anderledes det her, og hvor det kom op med det med, at hvordan vi lærer at læse de unge mennesker i dag, eller lærer at måske læse dine ansatte. For det hele det bliver hverdag, og det bliver den samme rille, vi kører i. Så lød det lidt spændende og lidt anderledes i forhold til de kurser, man normalvis er på. Det vi får her, som jeg oplever, det er, at vi får nogle værktøjer til at gribe tingene anderledes an. Stille spørgsmål, som er mere åbne end lukkede spørgsmål, så du får en dialog lidt nemmere med. Det kan være kunden, det kan være lærling, det kan være din svend eller en anden ansat, hvor man, kommer lidt tættere på hinanden og finder ud af, jamen, i stedet for at det kun lige bliver efter din smør og den gamle bog. Selvom det her kursus, det ikke er gået ud på, at der er gode døre til at skrue i en bil, men at vi kan hæve niveauet på hinanden, hvordan vi snakker til hinanden og forstår hinanden. Det tror jeg på, det også hæver niveauet på, hvordan du er på arbejdspladsen. Jamen, jeg synes faktisk, det er ganske godt, fordi at, der er mange fremmedsprog i det, eller fremmede ord i det. Men når først du får det vendt til det, du kan bruge i hverdagen, så er der faktisk rigtig mange gode værktøjer i det, i mine øjne. Og det er ikke fordi, vi skal sidde i rundkreds og klappe hinandens hænder og sådan noget. Det er ikke det, det går ud på. Men det giver god indsigt i tingene, synes jeg.